Jeg har arbejdet med rigtig mange projekter igennem tiden for socialt udsatte, og noget af det, jeg har været rigtig frustreret over og ked af til tider, det er det her med, at et projekt det har en slutdato. Så når vi har søgt fondsmidler eller puljemidler til et projekt, så kan vi meget hurtigt lave et resultat, en aktivitet eller et tilbud til en målgruppe. Så snart vi så har brugt de her fondsmidler, så slutter det. Så hiver vi ligesom gulvtæppet væk under nogle mennesker, som har fundet et holdepunkt i deres liv. Ved at lave en socialøkonomisk virksomhed, altså en virksomhed frem for et projekt, så går man ind og laver noget, som i stedet for at have en slutdato, ligesom projekter de typisk har, så har vi en vision. Vi har noget, vi arbejder hen imod. Jeg hedder Benedikte og er founder af Bike & Bloom. Bike & Bloom det er en socialøkonomisk virksomhed, hvor jeg oplærer flygtninge og indvandrerkvinder i at lave blomsterbuketter ud fra nogle teknikker, vi har udviklet. Og de bliver så solgt fra ladcykler rundt omkring i København. Det giver rigtig meget til pigernes identitet, at de ikke bare er flygtningekvinder, der går i sprogskole og så ellers passer børn og hjem. Men det, at man faktisk er florist. Bare ordet, det er noget, som de googler, og det er de meget stolte af. Og det gør rigtig meget ved deres selvværd og løfter dem rigtig meget. Og så lærer de kulturen på en dansk arbejdsplads. De lærer, hvordan det er at være sammen med kollegaer, og hvad gør man, og hvad gør man ikke. Så får de et fællesskab, som de er rigtig glade for. Hvis man sådan kigger på det på et større perspektiv, så vil jeg mene, at noget af det, vi kan, det er også at kunne inspirere andre. Altså inspirere andre iværksættere. Det at starte socialøkonomisk virksomhed, det er også begyndt at være lidt en trend. Og vi går gladeligt til kaffe-dates med andre, der går med nogle idéer, fordi vi deler gerne ud af, hvordan vi har stykket grundstenene sammen i vores forretningsmodel. Det, jeg gerne vil opnå med Bike & Bloom, det er at gøre op med den almindelige måde at tænke på, når flygtningekvinder de skal ud på det danske arbejdsmarked. Fordi mange af de CV'er, jeg får, så kan man se, at de første mange år, der hedder det praktik. Engagementet og drivet, det falder lidt, når man ikke bliver sådan anerkendt for det, man så også lærer, og så kan få lønnet arbejde. Så det vi gerne vil skabe, det er at skabe anerkendelse igennem lønnet arbejde, og så derigennem integration. Selvom vi er en socialøkonomisk virksomhed, så opererer vi på almindelige markedsvilkår. Det vil sige, at vi ikke får støtte nogen steder fra. Det gør det jo også svært, og det betyder, at vi skal holde tungen lige i munden. Det er hårdt. Altså, det er hårdt arbejde at være iværksætter, og det tror jeg, det er der mange, der genkender. Men når man laver sådan en forretningsmodel, så er det vigtigt, at man sætter en fod foran den anden, og ikke bruger flere, har større armbevægelser, end man har. Særligt når den indskudte kapital er så lille, værende min egen opsparing på ca. 20.000 kroner. Og der skulle både købes cykler og materialer osv. Og vi ligger en sten ad gangen, og så på den måde, så udvikler virksomheden sig. Der er både værdiskabelse for mig, for jeg får sådan selvrealisering ved at lave Bike & Bloom, og kunderne de oplever, at man skaber værdi for dem, fordi de er med til at løfte en samfundsmæssig problemstilling. Så der er vi inde at ramme noget, som man måske tidligere har set igennem forskellige former for charity, men vi gør det på en ny måde.